Hej, det er Christian fra DK Hegn. Så er vi på fabrikken i Litauen, hvor vi får fremstillet alle vores rafter. Vi besøger altid fabrikken et par gange årligt for at sikre os, at vi altid kan levere den samme gode kvalitet. Som I kan se, så er det vinter, og fabrikken er ikke startet op endnu. Den starter først op igen i morgen. Så det I kan se her, det er det, der er tilbage fra lageret fra sidste år. Så i løbet af den næste uges tid vil være gang i maskinerne igen. Hele det her lager bliver fyldt op, og rafterne sendt afsted til Danmark. Så vi er faktisk med på hele rejsen fra, at træet bliver plantet til, at der til sidst står et hegn i din have.